Hej, jeg hedder Stig Seeberg. Det er der måske nogen af jer, der ved i forvejen. Det er typisk ens venner og alle dem, der godt kan lide en i forvejen, der går ind og kigger på sådan et billede her. Det er vel egentlig fair nok. Det er ret svært at række ud i den store verden med et meget lille og meget simpelt budskab. På søndag der er jeg i Bella Centeret på en messe, der hedder Lifia. Klokken cirka 14.30, der vil jeg læse min historie op om det lille sekund. Egentlig med et budskab om, at vi har alle sammen så travlt. Det er der ingen tvivl om. Spørgsmålet er, hvad vi er travlt med. Og spørgsmålet er, om vi også er gode til at være nærværende. Det tror jeg, vi alle sammen kan arbejde på. Det gør jeg i hvert fald. At øve mig på at være til stede. Og så er jeg til at finde ud af, nu er jeg det ikke. Hvad må jeg så kan gøre ved det? Har du lyst, så er der cirka 20 minutter til en halv time, hvor du er velkommen forbi Lifias stand, hvor at jeg og flere andre har fået muligheden for at stille sig op med en mikrofon i hånden. Måske ses vi. Og hvis ikke, så have et godt nærvær.